snart i gang med Twin Olympics, hvor der er 31 forskellige discipliner. Men før vi går helt i gang, skal vi lige have en lille fordel inden selve olympiaden. Og hvad er det, går ud på? Jamen, det fordelen går ud på, det er, at vinderen af den duel, vi skal i gang med lige om lidt, han kan slå hinanden i hovedet 5 gange på hvilket som helst. Ja, det er det udtryk, vi bruger i branchen. Det kan han gøre på hvilket som helst tidspunkt igennem denne olympiade. Og det kan altså give en stor fordel i endelige løb. Ja. Det er det. Og før konkurrencen har vi været ude at tale med 2 prøver. Jeg vil prøve at se et klip fra det. Hej, jeg står så her ved kampareningen sammen med deltagerne. Jeg vil høre, hvad er jeres forberedelse inden den her kamp? Jamen, jeg har trænet i 7 måneder på den her disciplin. Den her bestemte disciplin i den her. Ja. Hvordan ser formen ud, Andreas? Jeg har ikke rigtig gjort nogen forberedelse. Så du er måske hægtet lidt af jer i starten i forhold til hjemme. Det bliver interessant at se. Jeg tror lige, jeg trækker lidt i. Og der er ikke noget dope involveret for nogen af jer. Det er godt at høre. Vi er om få timer klar til selve kampen om hvem der skal have de 5 slag i LCK. Det er bare... Lad os begynde. Op og væk. Ned i 90 grader, væk 2. Lidt længere. Okay, 3, 2, 1, sæt i gang! Yeah!